Nå, men nu er dagen kommet til, at jeg vil prøve at game lidt og vise det lidt frem. Og igen, det bliver noget casual gaming, fordi jeg overgår ikke et eller andet voldsomt. Og ja, jeg er helt nybegynder i det her univers, så jeg kan ikke love, at det bliver perfekt, og det gør det 100% ikke. Altså, jeg er allerede i krise over videoredigeringen. Jeg har tænkt mig at prøve at spille Paralives, fordi det er jo lige udkommet, i hvert fald en early access demo, whatever. Så ja, det er jo det, jeg har tænkt mig, at vi skal prøve i dag. Jeg ved intet om det. Jeg ved ikke engang, hvordan man styrer det her spil, så det bliver meget sjovt at prøve, så vi må jo hellere prøve at komme i gang. Nej, jeg skal allerede vælge et eller andet. Ej, vi vælger en town, fordi jeg kan ikke lige overskue et eller andet mega kompliceret lige nu. Den her loading screen er virkelig langsom. Ja. Men, der sker noget. Ej, det ser faktisk virkelig sødt ud. Move kamera. Og hvad skal jeg så? Jeg skal bare øve mig. Hi. Go to the next place. I cannot pronounce that word. Go here. Nå, det er ham, jeg styrer. Nå. Ej, det er virkelig sådan en form for grafik, man ikke har oplevet før på en eller anden mærkelig måde. Gå her. Hold da op, han er glad. En lille video. Mibi. Ej, jeg kan stadig ikke finde noget at styre. Create a new household. Det er ikke mig. Ej, det er sådan helt Sims-agtigt. Og det må man sikkert ikke engang sige, fordi... Ej, man får ikke engang nogen intro. Altså sådan... Kine. Baki. Phoebe? Phoebe. Hvordan laver jeg det om til en pige? Altså, jeg har valgt female. Ej. Så det kan bare være sådan, jeg bliver aldrig jaloux. Men det gør jeg. Så vi lader det være. Body. Kan jeg... Ej. Det ser jo helt fancy ud, det her. Men jeg kan jo ikke se kroppen. Take off your clothes. Det ved jeg ikke, hvordan man gør. Ej, jeg kan virkelig ikke finde ud af det her. Altså, nu skal jeg lige være sikker på, at jeg har valgt en pige. Men der står female, men jeg synes bare, det ligner så meget en mand. Ej, vi skal ikke have kropsbehåring, det gider jeg ikke. Vi starter bare ud med det der, tror jeg. Øjne. Ej, den er svær. Men jeg kan også mærke, vi vælger bare et eller andet random, fordi det var meningen, jeg ville have lavet mig selv, men jeg ved ikke, hvordan jeg selv ser. I don't know. Ej. Kan også vælge øjenvipper. Ej, nej. Jeg bliver sådan ret glad. Og selv det her indeni, sådan skæret i øjnene, eller hvad det hedder. Det her rynker. Ej, jeg har lidt dark circles. Jeg er sådan vildt imponeret over det her, det er early access. Kan man ikke godt få en til at smile lidt mere? Can you smile? Thank you. Ej, der er tænder. Men det kan jeg jo så ikke se på hende. Fordi den ikke gider åbne munden. Jeg kan ikke rigtig beslutte mig for en mund. Måske hvis hun smiler på den her, så er det fint nok. Facial structures. Ej, hvad er alt det her op? Bliver sådan helt distraheret. Ej, jeg har sådan nogle rynker. Ej, okay, ikke så rynket. Sådan der måske. Ej, hvad der er sket for hagen? Ej, kan vi lige lave det om? Thank you.
Der er sliders. Ej, måske ikke have noget sov. Hvad er det? Er det bumsear? Eller hvad? Ej, det synes jeg er sådan lidt genialt, hvis det er sådan... Enten det, eller også det fregner. Det ved vi jo ikke. We will never know. Okay, jeg tror, det er bare det. Ej, det er bumsear. Agni. Ej. What the hell? Det er faktisk ret imponerende. De har lavet sådan noget. Ej, hun har ikke nogen øjenbryn. Har de ikke nogen øjenbryn? I don't know. Der. Okay, hun kunne have været pænere, men jeg føler også lidt, at this is how we will do it. Kan man ikke også farve sløjfen? Når man kan vælge med eller uden sløjfe. Oh my god. Det er jo genialt. Nå. Vi tager bare det her. Makeup. Kan man vælge farve? Ja, det selvfølgelig kan man jo det. Er det eyelineren, man farver, eller hvad er det? Nå, ej, jeg havde puttet flere sådan lag på. Det var faktisk ret genialt. Eyeliner. Lad os bare gøre sådan der. Blush blindness. Ej, hun kan have sådan lidt snært af noget på næsen. Nej. Yeah, why not? Kan man... Vent, man kan placere den. Ej, jeg synes det her, det er faktisk vildt genialt. Jeg er helt i chok. Jeg er ret imponeret indtil videre. Nu er det så tøjet, der bliver spændende. Ej, det er lidt cute. Ej, jeg har ikke så store babser. Kan jeg godt gøre dem lidt mindre? Det er vist ikke den, det er vist den her. Sådan der. Ej, vi tager bare en tanktop. Bukser. Ej, det skal hun ikke have på. Ej, what does that mean? Gud. Og hvorfor vil man have det på? Det er et virkelig godt spørgsmål. Jeg forstår det ikke. Det her, det er hverdagsoutfittet. Hun er meget fin. Hun er meget sød. Så er det, hvad er det? Arbejde? Formål. Ej, man kunne også få sådan piercinger og sådan noget. Det skal hun dog ikke have, tror jeg. Jeg må vitterligt have sådan en AirPod i øret. Ej. Duk. Yep. Workout. Der tænker jeg, at vi skal have en eller anden loose t-shirt on. Eller også en hoodie. Vi tager en hoodie. Ej, man kan... Hvad betyder det? Kan man putte noget ind under? Sikkert. Undskyld, at jeg fjernede dine bukser. Jeg tror bare, det bliver sådan nogle her. Og så bare i sort. Det er vitterligt bare sådan, man går ud og træner. Nattøj. Ej, det er lidt cute. Hvorfor er der swimwear? Når vi ikke kan vælge noget swimwear outfit. Ja. Fair nok. Ej. Oh my god. Men hvorfor? Hvorfor? Altså, det er jo genialt, men hvorfor? I do not understand. Lad os bare tage pyjamas på. Sort. Og der var også pyjamasbukser. Sort. Sort. Bare fordi. Hun skal tage et eller andet strømpeværk på. Du bare have bare til at
Personality. Okay. Man kan vælge sleeping habits. Cleaning habits. Oh god. Vi skal i hvert fald ikke være sloppy. Det kan jeg simpelthen ikke overskue. Det bliver lige lovligt voldsomt. Okay. Hun er sådan... Ej, det er lidt mig nogle gange. Ej, men... Hvorfor er de også mest glade, når de er triste? Det er sådan lidt mærkeligt. Okay, skal vi bare være glade? Sådan virkelig kedeligt. Ej, vi kan godt lide at være alene. Og jeg behøver ikke engang kigge på alt andet. Hvad er vores talent? Det er den der. For mit vedkommende. Okay, skal vi bare vælge det, bare fordi... Altså... Kan vi få nemmere skills? Nej. Okay, vi skal have en af hver, kan jeg se. Måske lidt mere kreativ. Måske gør jeg bare sådan der. Hvor vælger jeg navn til hende? Nå. Rylan. Ej, vi kalder på hende bare mit navn. Hov. Det gider ikke hende. Hudson. Kate Hudson. Det kunne hun også have heddet. Jeg tror, man så bare godkender. We will do it. Oh. Click on one to decide how your para will react to it. Inspired. Pick a reaction. Nå, hvad jeg skal lave? Kan jeg bare sådan buy a new computer? Okay, vi skal bare have en snack. Vi skal ikke købe en computer, det er lidt voldsomt. Nå, så skal vi gøre sådan der. Hvad betyder det så? Nå, de skal være i samme billede. Ej, nu er vi 2 mennesker. Ej, jeg kan stadig ikke finde noget at styre det her. Vi går bare herover. When you're together, bare fails up. Pick a conversation topic. Ej, så nu er vi sammen og sådan snakker. Ja. Det er too crowded. Ej, nu er hun ved at blive sulten. Click on the food to eat. Der er noget mad, hun skal æde. Jeg skal lige lære at styre det her. Spis, min ven. Hvad skete der? Pick a storyteller. Ej, difficulty level. Er det ikke ligesom Sims? Der skal jo ikke være sværhedsgrader. Provides a fair and balanced gameplay experience. Hvad er ham her så for en? Challenges. Nej, skal vi være sådan en, der skal leve livet farligt? Okay, lad os gøre det. Okay, så den her, den opfylder, eller den fyldes op, åbenbart. En gang imellem. Så skal man bare snakke sammen. Seems like there's an issue with the train. Is anyone here a mechanic? Ej, vi kan bare hjælpe. Jeg gider ikke lyve eller sige nej. Vi hjælper bare. Det er lidt fancy, det her. Jeg er stadig sådan helt imponeret over grafikken. That's the intro. Nå, nu skal jeg bare købe et hjem. Nemt. Bare købe den der plot. That's my new home. Ej, det skal de passe, at man ikke har råd til noget som helst, så er jeg tvunget til at købe sådan. Ej, det er også sødt. Ej, you cannot afford this. Ej, så skal jeg altså ikke bare have sådan en lorte hjem. Jeg kan ikke overskue. Ej, jeg kan godt få det der, jeg vil have. Okay, vi skal lige tjekke. Men vi har bare ikke nogen penge, hvis jeg køber det. Skal vi leve livet lidt farligt, eller hvad? We'll do it. Ej, jeg bliver også lidt bange. How do you not know I'm scared? Vi tager det her. Det var det, jeg faldt for. Det er det, det skal være.
Nu skal man bare lige lære at styre det her. Det er allerede indrettet nogenlunde. Nu skal jeg bare lige lære, hvordan jeg styrer mig selv overhovedet her. Dance here, go here. Kan jeg ikke danse mit del? Det synes jeg er upraktisk. Jeg synes bare, det er lidt uhyggeligt, at der ikke er sådan en guide. Be alone for 1 hour. Er det min terrasse? Altså, der er så mange mennesker, hvor jeg tænker, ej, hende der er lidt sød. Så rigtig Barbie. The newspaper. Skal vi bare acceptere den her? Okay. Nu har vi bare virkelig mange golds, synes jeg. Okay, lad os bare finde et job først. Ej, der er også en kælder. Det er sådan lidt creepy. Der er ikke noget i den kælder. Hun underholder bare sig selv. Men jeg ved bare ikke lige, hvordan jeg skal finde et arbejde. De sagde også, at man kunne finde jobs via nogle posters omkring byen. Lad os besøge restauranten. Hurry up. Loading lot. Hvor min simmer skulle til at sige, nej. I'm not allowed to say that. Kan jeg købe et eller andet? Hov. Ej, der er sådan en katteskål eller hundeskål, eller hvad er det her? Ej, jeg kan vælge tingene at købe. Jeg skal have en croissant. Purchase and eat. Så sidder man bare der og æder. Jeg vil gerne finde et arbejde, men jeg ved bare vitterligt ikke, hvordan jeg skal gøre det. Okay, så det er vores guide. Det var måske også meget godt, at få sådan en guide der. Ja, jeg skulle lige finde ud af, hvordan man fik et job. Hvor er de der job postings? Show me the video. Okay, det får jeg så ikke noget ud af. Nå. Skal vi snakke med en eller anden her? Kan vi snakke med dig? Talk with. Kiku? Kiko? Okomo Kiko. Ej, det gør man da ikke. Vi introducerer os bare. Så nu står vi bare og snakker lidt. Prøver jeg at få nogle venner. Det ved jeg ikke, om vi er gode til. Men vi kan da se. Ej, det er også lidt dumt. Find a reason to leave conversation. Jeg tror bare, vi siger en joke. Ej, er vi venner nu? Jeg ved ikke, hvad det betyder. Nu leder vi efter et job. Not qualified. Okay. Det kan også bare være hairdresser. Eller skal jeg være det, jeg egentlig er nu? Det tror jeg. Nå, vi skal vel arbejde så meget, vi nu kan. Og så måske 12 til 17. Det virker sådan rimeligt. Skal vi vælge noget af det her? Bare være alene i en time. Det tror jeg godt, vi kan. Skal vi få en til at tisse? Vi har et eller andet level up. Hvordan var det nu? Level up. Okay. Pick one evolution. Jeg tager bare det der. Because I do not know. I know nothing. Nothing. Vi skulle jo placere et eller andet decorative. Så er det så, man skal ud og købe noget. Købe nogle blomster. Ej. Og så kan man vitterligt vælge. Okay, noget af det kan jeg vælge. Oh my god. Lad os købe den der. Så man går bare ind de her steder.
Så kan man også bare købe det, der er. Nej, vi skal ikke bruge alle vores penge. Det er lidt dumt. Men vi har gjort det, vi skulle nu. Så nu gider vi ikke mennesker igen. Altså, er hun blevet solbrændt, eller hvad foregår der? Hun ser bare sådan lidt rødbløsset ud. Ej. Adopt the baby. På apoteket. Hvad betyder det? Nå, daily requests. Skal jeg få det? Ej, nu har jeg også bare lige sendt hende hjem, og så kan hun bare løbe hele vejen tilbage. Could you eat a Crim Cafe? Nå, at Crim Cafe. And give me your review. Æd 3 måltider. Altså, det bliver ikke i dag, fordi vi har også et eller andet med, at vi skal cook a meal. Hun er kommet hjem. Og hvad var nu det her? Nå, det var bare de der life goals. Se. Nu skal vi placere den her sådan ting. Ej, man har bare frit spil. Ej, det er sådan lidt satisfying. Man kan vitterligt placere den hvor som helst. Kan også være i sofaen. Kan den være i sofaen? Den kan være i sofaen. Skal vi bare placere den her. Hvordan roterer man den? Sådan der. Ej. Pop. Men jeg skulle jo flytte den. Og det gør jeg der. Så bare placere den der i stedet for. Furnishing. Bare sådan en baby-ting. Ej, det er lidt sødt. Det er jo lidt sødt. Det må man jo ærligt indrømme. Electronics. Ej, der er sådan stikkontakter. Og bare ledninger. Nå. Ej, jeg har da placeret... Er det ikke dekorativt? Åbenbart ikke. Det var bare spild af penge. Ej, det irriterer mig faktisk lidt. Se, hvis jeg havde købt den herinde, så havde det sikkert været fint. Nu skal jeg bare bruge penge på det her igen. Så placerer vi bare lige den der. Er vi så tilfredse? Sikkert ikke. Ja, det var vi. Cook. Men det er jo også svært, at lige kan overskue at lave. Vi tager bare noget ris. Ej, man skal betale hver gang man laver mad. Nej. Er det skills, der måske stiger derude i siden? Så det er det problem, jeg har, når jeg ikke ved, eller ikke har læst introduktionen. Så ved jeg faktisk ikke, hvad der foregår. Så nu har vi fået et eller andet, fordi vi har færdiggjort det her. Hvad gjorde det? Ikke noget. Måske har det bare levelet os op. Hvad hedder det? Leveled os op. Probably. Tænk, som sådan dør første dag. Fordi et eller andet går galt. Who knows? Jeg har lyst til bare at sende hende i seng nu. Og få dagen til at gå. For at se noget fjernsyn. Ej, hvorfor sætter du dig ikke i sofaen for at se fjernsynet? Det er lidt dumt. Men hvad er det? Ej, stop. Ej, stop. Man skal vitterligt lige lære det her at kende. Det ved jeg ikke, hvad er. Where am I? Nå. Bare stop med at se fjernsyn. Du bliver træt, kan jeg se. Skal vi have den der dejlige seng der? Let's do that. Okay, når hun sover, så kører den åbenbart ikke på full speed. Så det skal jeg selv gøre. Okay, you can choose one of 3 story cards every night. For our first night, let's pick a new life goal.
Hvorfor kan jeg ikke vælge dem her? Skal jeg bare vælge den der mærkelige bog der? Okay. Ej, det er også lidt voldsomt, er det ikke? Sådan, vi jo lige startet, tænker jeg. Nej. Det var måske lidt risky business, at vælge ham der som storyteller. Så jeg blev nødt til at få en baby. Sådan er det bare. Sker der alt muligt. Hvem er det der? Er det en eller anden, vi skal snakke med? Snak med hende. Men, ej. Det var så ikke lige så heldigt at stå der, må man sige. Ej, har hun bare... Nu forsvandt. Ej. Og hvorfor er jeg bare gået ud i nattøj? Hvorfor er jeg gået ud i nattøj? Og hvorfor går hun nu? Nej, vi skal ikke danse. Hallo. Stop dog, når jeg prøver at snakke til mig. Can't go here. Jamen, så lader vi være med at snakke, hvis det skal være på den måde. Tag lige almindelig tøj på, tak. Vi kan bygge et sandslot. Vi laver bare slet ikke noget med vores daily goals. Successfully flirt. Jeg kommer dog ikke til at flirte med nogen i min lille sandkasse her. Hun skal tisse og have mad, og hvad ved jeg. Okay, lille ven, du bliver nødt til at gå hjem. Time is running. Så nu kan vi lave hvide ris. Og det kunne vi ikke før. Jeg tror, de fleste, der kan lave hvide ris. Men okay, nej. Sådan er det ikke. Vi fik ikke noget bad, inden hun skulle på arbejde. Kan vi følge efter hende? Vi kan godt følge efter hende. Er vi med hende på arbejde? Okay, det var vi så ikke. Så må tiden godt gå lidt hurtigere. Går den alt for hurtigt. Klokken er også pludselig mange, og vi har slet ikke mødt nogen, vi kan flirte med. Nu bliver vi nødt til bare at finde en eller anden tilfældig dude. Der er lidt mennesker. Ikke mange. Ham der synes jeg, vi ser overalt. Så lad os snakke med ham. Halløj. Hvad skal vi sige? Lad os være sådan... Ej, failure. Ej. Jeg synes, jeg siger Kiko hele tiden. Jeg ved ikke lige, hvad det betyder. Kiko. Kiko. Skal vi prøve at gå så crazy? Det prøver vi. Ej. Nej. Nu er vi embarrassed. Vi bliver nødt til at afbryde samtalen. Igen, hvor er det nu, vi bor? Det var der. Okay. Jeg tænker, hun lige skal gå på toilettet og få sig et bad. Tis først, og bade bagefter. Okay, så tænker jeg godt, vi kan sove. Jeg ved, om vi så skal vælge et nyt life goal. Another day, another story. Ja, vi nåede da ikke at få et barn på en dag. Altså. Vi prøver det her. Oh my god. Okay, vi skal bare have penge. Og så fik jeg bare penge. Imponerende. Nå, men nu tænker jeg, at det var det for nu. Nu har jeg da lige fået set, hvad det her er for et spil. Så det er jo lidt spændende. Det er lidt nyt og mystisk. Men det er vel nok bare noget, man skal vende sig til. Så det må vi jo se, om jeg kan det. Men ja, vi ses.